Her på DEIF, der laver vi styringer til energiproduktion på land- og marinemarkedet. Det kan være vindmøllestyringer, det kan være styringer på skibe, eller også, som det mere og mere flytter sig over på DC-markedet, hvor vi har noget solaranlæg, og vi har noget batteribackup. Og derfor er vi begyndt at bygge et nyt produktionssetup til de her power converters. DEIF ønskede en fleksibel opbygning af deres produktion. En løsning, som de også ville kunne vokse med igennem tiden. Fleksibiliteten i løsningen, det er egentlig, at vi har ikke noget, der er bundet sammen af rullebaner for eksempel. Men alting det kan flyttes dynamisk rundt ved brug af mobilrobotter. Jamen en del af den her løsning, det var jo, at vi skulle lave den her end-of-line produkttest, hvor vi tester alle produkter, der forlader produktionen i en 2 timer lang test. I den forbindelse, der skulle vi finde en eller anden måde, hvor vi kunne konnektere til de her testpaletter automatisk. Og vi er selvfølgelig ude og kigge, hvem findes på markedet, hvem der arbejder med det her, hvad har de eksisterende løsninger. Vi fandt hos Odoo en samarbejdspartner, som var i stand til at spare med os, og som var villig til både at være med i udviklingsfasen, men også til at adaptere deres produkt. Og vi kunne også se, at her er nogen, hvor at hvis vi rammer i noget, som de ikke måske kan i forvejen, jamen så er de egentlig interesseret i at udvikle deres palette, således at de kan supportere det hos os fremover. Jamen, vi fik en henvendelse fra Grav Engineering omkring den her opgave hos DEIF, hvor man skulle have en automatisk testplatform, og man havde et relativt stort high power behov, altså virkelig høj strøm og høj spænding samtidig, og i det videre så havde man brug for også andre typer af interface til noget signal og fiber og væske og sådan nogle ting. Jamen til det her projekt, der er der anvendt til 90% standardprodukter inden for vores Odomac Blackline-serie, og derudover har der været en modificering af sådan en powerblock-modul, og så i udstrækningen den tekniske support igennem hele projektet til Grav Engineering.